Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag har vi serveret sådan hedder Dino Prison. Wow! Ved du hvad vi har, Michael? Ved du hvad vi har? Hvad har vi? Vi har YouTube-rank! Har vi? Ja! Vi har YouTube-rank, det er rigtigt. Wow! Og vi skal vise serveren frem i dag. Ja. Der er IP nede i beskrivelsen. Ja, det vil det være. Ja. Men Ja. undtagen til de server, der ikke er klar. Men fuck det! Der var en, der skrev til mig på Skype, og der er Iron Monkey Plays, så det er lidt underligt. Løb! Det er faktisk lidt underligt, at Iron hedder Monkey Plays, men at serveren hedder Dino Prison. Og her der har vi hver vores side. Vi har en nordside, og vi har min side med hans gamle skib. Hold lige kæft. Vi gør lige din side, fordi så kan vi lige sige hej til Maren og Erik. Hej! Jeg går lige ind til dem, fordi jeg er så meget. Ud igen. Jeg gider ikke ud. Ja, så har vi har fået en ekstra etage. Hvad sagde du? Den havde jeg ikke set. Har vi hele tiden haft den her? Ej. Har vi hele tiden haft den her? Nej. Den havde jeg altså ikke lagt mærke til. Og det mener jeg helt seriøst. Du skal bare lige... Vi kan ikke hakke det. Det skal vi nok lige skrive til. Kan vi ikke? Nej. Det må vi lige få fikset så. Ja. Nå. Her der har vi et delerum med en enchanting table og... Der er ikke noget... Erik? Du skal ikke kigge i den der, okay? Du skal ikke kigge i den. Nej, det har vi ikke set. Nej, det har du ikke til. Så er der ikke nogen name tags nede i den der er ikke nogen Eriker. Nej, og der er Iron. Hvad så? Nej. Nej. Hvad er der egentlig derinde? Skal vi lige gå ind og kigge? Ja, der skal... Oh my god. Det er slet ikke fordi jeg har været herinde. Har du været herinde? Og så her i går, da vi var herinde, der var der drop party. Det var hårdest der. Og der vandt vi lidt. Bare lidt, ikke? Men jeg tænker, skal vi vise BM? Det kan vi godt, men jeg kommer nok aldrig over. Jeg skal lige snakke med dem, om jeg kan få en vej, hvor det kun er mig, der kan gå igennem. For ellers kommer jeg aldrig hen i BM. Det er nok som en god idé. Ja, hvad synes du ikke? Ja, egentlig. Kommer du? Altså, jeg er lidt bedre. Vi har glemt at vise vores casino. Det virker alligevel ikke, så... Nej. Nå. Men det her inde i casino, det er sådan noget, hvor det er, så højre klikker man her. Og sådan her. Bum. Venstre klikker. Ja, men det kan jeg så ikke. You don't have permission. Men så drejer jeg sådan nogle her rundt, og så hvis man får 3 på stribe her i midten, så vinder man penge, som I kan se her, hvad man vinder. Hvis man til TC eksploderer det. Ja, bum. Lødigt. Nå, her er BM. Det er nej, hernede er der ingenting. Nej, der er ikke noget. Kom. Nej, hej. Den her var det. Og grunden til, at jeg ikke er så glad for det her BM, er på grund af det her. Fuck, lækker. Parkour. Yay. Det er faktisk ikke så sindssygt at gå igen. Jeg har lige nået her til før nu. Fuck, man er væltet. Men jeg så BM den. Vent lidt. Jeg tror, jeg kan komme derind. Vent lidt. Nej. Jeg gider ikke mere. Jeg vil op. Jeg skal snakke med ejeren. Hvor er I zigzag? I blomstermarkedet. Sådan der. Vi er ikke i black market. Nej, vi er i blomstermarkedet. Ja. Til kan vi få togskinner? Jeg gider altså ikke have bøjle. Lol. Hvad fanden må vagter godt gå ned? Det ved jeg altså ikke. Nej, nu kan jeg ikke komme igen. Nej! Jeg gider ikke den her parkour mere nu, jeg giver op. Jeg kommer til at slå op. Jeg kommer til at slå op. Nej! Seriøst. Ja. Hvor er du henne? Jeg er lige om lidt død. Vi danser. Tango. Don't shoot me, please. Don't shoot me. Nej, lækker. Nej. Hey, jeg har ikke gjort noget. Jeg har ikke gjort noget. Alligevel man kan I sætte mere lys. Okay, han må ikke skyde mig.
Derinde der er vagtårnet, derinde der er en eller anden YouTube-selv, vi ikke ved, hvad er. Nora, kom lige her. Kom lige her, vi skal lige hen til vores andet hjem. Har vi 2? Oh. Det er jail. Yay. Ups. Jeg fik ikke lige en pil der. Han er ikke glad for det. What the fuck? No. Hvad laver han? Det ved jeg ikke. What the fuck? Hvad laver de med den? Det ved man De græsser helt ud. Nå. Herover er cellerne. Bare de normale celler. Wow, væk. Jeg har ikke gjort noget, så. Nej, det er ikke det. Det er en vagt. Jeg kan kigge ud af fængslet nu. Men det er lidt, man kan, donere. Til os? Nej, det er bare til ejeren. Rip. Og hvorfor har vi ikke sådan en? Jeg var også sådan en. Jeg bare på baggrunden, vi får, inden vi har lægget den her video her op. Au! Au! Hvad har jeg gjort? Back abuse. Han er overhovedet vagt. Du slog mig. Jeg gjorde. Vi undstemmer for jail. Intet. Jeg var lige ved at slå Niels skød mig, men jeg gjorde intet. Jeg skal lige stave. Ja, det er sådan der. Den kan ikke jail, desværre. Lol. Nå, men vi har også 2 altaner og sådan noget. Og 3. Har vi 3? Sugar farme. Nå ja. Kom, vi skal lige over min. Så jeg kan hakke med. Vi har ikke nogen hakker. Jeg har jo sgu da, har vi ikke? Nej, man kan ikke købe dem endnu. Nej, de der jobbede ting der. Jeg kan ikke huske det. Kom nu bare. Fuck det. Herinde er de fucking meget jern, som jeg bare kan få jernommer. Det kender vi ikke til. Der er masser af jern, men. Og herinde kan vi ikke gå ind. Det fordi at der skal man have dino-rank, og det gider vi ikke at købe. Men ja. Bare kæft, det heller ikke. Det er faktisk det eneste, der er sådan lige her for tiden. Rank up. Der er ikke noget, der hedder C, B og A nu. Lige nu er der bare det her. Der er også noget. Men lidt hvad? Jeg har også glemt at fortælle dig noget. Jeg har 14.000 kroner. Hvad? Nej, det er bare fedt. Det koster. Hvad kommer rank up til at koste? Koster 50k. Okay. Så alle sammen, det kommer til at koste. Jeg har 50k at komme op, og jeg har 200 kroner ude i siden. Så det er bare mega fedt. Jeg tror, er det ikke det, Nora? Jo. Det var nogenlunde det. Så vil vi bare gerne sige mange tak, fordi I så med. Og ja, i beskrivelsen. Hej.